Man kan kun dø på 4 forskellige måder. Det kan være en ulykke, det kan være et drab, det kan være selvmord, eller det kan være en naturlig død. Er der tale om en strafbar handling, lægges sagen i Birgittes hænder. Hun læser til retsmediciner i Odense og bryder med det typiske billede. Retsmedicinerne, de bliver egentlig tit, jeg ved ikke, portrætteret enten som sådan nogle helt vilde unge duller med langt lyst hår, som de altid svinger rundt med. Eller også sådan nogle gamle tørre mænd. Så skal man have hjerneskallen af, og så saver man rundt med en sav. Den ligger jo derovre. Og så kan man lige vippe den op med den her. Og når man klipper i det, så kan man høre det. Det var lidt syret første gang, synes jeg. Denne her, det er en ribbens saks. Og det er fordi, når man skal åbne brystkassen, så klipper man ribben over. Duk, duk, duk. Det er stort set positivt, det hele, synes jeg. Nej, det passer jo ikke. Der er også mange negative sider. Men det er jo altid rart, for eksempel hvis en person er død, at man så kan sige til de pårørende, hvad vedkommende er død af. Man kan jo ikke tage sorgen fra dem. Desværre, det vil man jo gerne kunne, ikke? Nogle dele af arbejdet er lidt makabre. For eksempel lugten. Hvis I nogensinde har haft noget rådent kød, et rådent æg, et æg, der har ligget for længe. Fed. Nogle gange, så man tænker, jeg vil have et andet job, jeg vil have et andet job, jeg vil have et andet job. Men så vender man sig lynhurtigt til. Der skal meget til at påvirke Birgitte, men særlig én ting kommer tæt på. Men selvfølgelig er der nogle sager, som går ind på. Og jeg har det svært med børnene. Altså fordi jeg selv også har små børn. Når man så står her, ikke? Så er der noget, man ikke ordentligt kan se. Ikke? Så spoler man lige en gang sådan her. Ikke? Så løber det ned. Indtrykkene fra jobbet kan ikke bare ignoreres, men må bearbejdes på forskellige vis. Jeg kan sagtens adskille den døde krop og så personen bag og historien bag. 2 helt forskellige ting. Vi har rigtig, rigtig godt kollegialt samarbejde her. Vi snakker rigtig, rigtig meget om tingene. Både internt de yngre og også med de ældre, som jo har prøvet det før. Den hammer en mejsel, det er fordi man skal have noget af rygmarven eller rygsøjlen. Birgitte er glad for det afvekslende arbejde og vil gerne mødes med nysgerrighed. Jeg kan bedst lide, når folk siger, ej, hvor er det spændende. Så kan jeg sige, ja, det er det.